du storesøster. Ja. Hvad skal du finde? Ja. Kom her. Nu finder vi om lidt, skat. Kom. Kom her. Nej. Hvad har du købt til lillebror? Hvad har du købt til ham? Ja. Hvad var det? Skal du ikke lige overtrøste lillebror? Jeg tror godt, lillebror vil have et kys på kinden. Kan du ikke give lillebror det? Kan du ikke også give mor den her? Skal du give mor den her også? Kom se lillebror. Var det til lillebror? Hvad? Kan du pakke noget for ham? Hej, Julia. Hej. Tillykke. Jo, tak. Hvad? Hvor kan du åbne den? Så. Sådan er det. Hej, Camilla. Hej. Tillykke. Nå, tak. Øj, hvor er han sød. Ja. Hvor er du sød. Hej. Nøj, lille stund. Ja, så er det noget større end Isabella, må man sige. Har du købt til lillebror, Isabella? Nej. Nej. Linje 2. Se, nu får det store søster. Hvad? Isabella, kan du ikke give lillebror et kys og sige tillykke så? Sødt er der lige skal. Kan du bruge den der? Ja. Tak. Så skal vi... Ja, men skal vi ikke lige gå ud og gøre det nu? Vi skal have en læs til, Isabella. Jeg tror lige, jeg ved, hvad jeg har.